Jeg ved ikke, om det har noget med at gøre, at vi har talt om natlige forhandlinger, men der er et spørgsmål også i den lidt mere munter ende her. Hvis du var et dyr, hvad var det så for et dyr? Jamen, det må være... Svar for dig selv, ikke? Jamen, der er jo nogen, der vil mene, at jeg burde vælge sådan en blodigile, der sidder og suger på andre. Men vil du nok nærmere hellere vælge en løve, der står og forsvarer, at folk de kan få lov til at beholde noget mere af deres egen arbejde, og noget mere af deres egen indkomst til sig selv. Det tror jeg burde være mest passende. Og Lars, er du bare Lars, eller? Jeg ved ikke, jeg øve, nu tog Christian løve. Det vil vi jo alle sammen gerne være i Venstre. Det ved jeg ikke, altså... Lidt bamse måske. Og hvem er kyllingen så? Det ved... Nej, men ikke sådan en bamse. Nej, jeg tænker, vi er mere, altså sådan en bjørn, de ser altså, det kan jeg da huske fra, da jeg var barn, at de ser rigtig hyggelige og rare og søde ud, ikke? Men in real life. Der er de stærkere kan vise tænder. Ja, godt. Det er egentlig meget betryggende. En stor bamsebjørn og en løve, så føler vi os trygge.